Tusind tak for, at I så med i den her video. Jeg håber virkelig, I nød at se med. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses igen i min næste video. Nej, vent, hvad? Det er nummer. Den er lige nu omkring 8, og jeg er ved at være klar til at starte dagen. Jeg lovede i går, at jeg ville komme i noget tøj, og at jeg ville forklare noget i dag. Så det er det, der skal ske. Jeg starter med at få ryddet op i lejligheden. Men jeg tænker, at I tager opladning, mens jeg rydder op ind i soveværelset og på kontoret og i stuen. Og så kan I se med ud i køkkenet, hvor jeg også skal vaske op bagefter. Og den er hårdt tørt, den irriterer mig lidt. Så har jeg fået ryddet op i stuen, i soveværelset og på kontoret. Og lige nu så mangler jeg sådan set bare køkkenet og badeværelset. Men vi tager køkkenet nu. Jeg har fået læsset alt opvasken ud. Og det er altså en hel del. Der er rigtig meget rod lige her. Og nu regner det, så det er skønt. Men jeg tænker, at jeg starter egentlig bare med at få sat ting væk og smidt ting ud, så det skal smides ud og sættes væk. Så jeg sætter lige noget musik på. Okay, klokken den er omkring 9:30 lige nu, og jeg har taget en god del af opvasken. Lige nu mangler jeg en hel masse gryder og pander og skåle og så en kageform. Men det er sådan set primært det. Men opvaskebakken herover er fyldt lige nu, så jeg tænker egentlig, at jeg går ind og får overført vloggen fra i går til computeren, så jeg kan begynde at redigere. Og det er sådan set bare lige det, der kommer til at ske, så vil I få noget opladning imens, og så vil jeg tage resten af opvasken. Jeg har fået redigeret videoen første gang, hvilket vil sige, at jeg mangler at lave introen nu. Men jeg er godt nok sulten nu, så jeg tror, jeg tager noget af det carbonara, jeg lavede i går. Det får lige 3 minutter, og så tænker jeg, at jeg tager en sweatshirt på, fordi jeg begyndte faktisk at fryse lidt, mens jeg redigerede. Så tænker jeg lige, at jeg henter. Det er ligesom meget, når jeg skal vaske op, så det er bare ikke særlig fedt at have en langarmet trøje på. Så passer trøjen til trøjen. Ej, min sweatshirt, den passer jo til min t-shirt herinde. Mærkelig nat. Og mærkelig nat. Yummy. Nå, men nu er maden i hvert fald klar. Så kan jeg også lige se. Jeg har fået ryddet op herinde, som jeg sagde, jeg ville. Jeg gør jo altid, hvad jeg siger. Her der stod der en hel masse poser før med tøj i. Det har jeg fået pakket ud. Endelig. Det har stået der næsten siden jeg flyttede ind. Så det er pakket ud nu. Og min PlayStation, den er blevet rykket derover. Der står den lidt bedre, indtil jeg har fået en forlængerledning derover. Så kan jeg jo sætte den til sammen med fjernsynet. Og så har jeg fået ret sengen. Og fået ryddet op heroppe. Sådan at det kun er én bog, der er herinde. Og det er den bog, som jeg skal til at læse. Jeg kom ikke rigtig i gang med den i går, men den ligger her. Og så er mit kamerastativ her. Det skal også lige flyttes, og
Det her skal bare blive stående, fordi det her er en, jeg bruger det mest. Men ja. Så har jeg vand. Og så er jeg ellers bare klar til at komme i gang med dagen. Vi sætter lige de her sko lidt længere ind til væggen. Sådan der. Men så er jeg ellers klar til at komme i gang igen med at spise. Og mens jeg spiser, ser jeg ned Alyssa Rose. Og så håber jeg lidt, at min vlog den er færdig med at gemme, så jeg kan lave introen, når jeg har spist. Okay, jeg har fået taget det meste af opvasken, nu jeg mangler lige det allersidste. Men nu tænker jeg egentlig, at jeg vil starte på en video, jeg skal lave til min eneste kanal. Jeg skal lave en apartment tour. En opdateret en, så det vil jeg gøre. Så har jeg også fået filmet min apartment tour. Det eneste, jeg egentlig skal nu, det er sådan set at vaske det sidste op. Men det vælger jeg lige til, at der er blevet... Altså til at det, som jeg lige har vasket op, det er tørret bare en lille bitte smule. Men nu tænker jeg, at jeg uploader videoen fra i går. Den var lige uploadet, sådan at den er oppe. Så skal jeg ikke tænke på det. Og så tænker jeg egentlig, at jeg sætter mig ind og får læst lidt. Nå, planen var jo egentlig, at jeg ville læse lidt. Men da jeg satte mig herinde i stuen, der var det så koldt. Så jeg endte sådan set med at lægge mig ind i seng under dynen og put, fordi jeg fryser. Så lige nu er jeg på vej rundt for at tænde for varmen i alle rum. Fordi den tid er det vist blevet til. Jeg er bare sådan, nu er det vist også på tide, at der kommer varme på. Jeg kan ikke gå rundt og fryse hver dag. Min tanke var egentlig lidt, at jeg måske ville tage ned og handle. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil have. Jeg ved ikke rigtig, om det er fordi, at jeg keder mig lige nu. At jeg har lyst til sukker, altså fordi jeg fryser, keder mig et eller andet. Eller om jeg decideret har lyst til sukker. Og når jeg siger sukker, så mener jeg bare usundt. Okay, jeg endte med at gå ned og købe nogle cookies i Rema. Og samtidig så havde jeg også lyst til sodavand, men jeg gad heller ikke købe en dyr sodavand, fordi at jeg skal spare. Og de billige colaer, dem kan jeg ikke lide. Så jeg endte med at købe en billig topform light. Så den har jeg så også købt. Og jeg tror egentlig mest det, der gjorde, at jeg havde trængt til at få noget. Sukker, det er, at det er en tryghedsting. Jeg ved ikke. Det er en tryghedsting. Og når jeg fryser, så har jeg brug for tryghedsting. Nu fryser jeg egentlig ikke så meget. Jeg tænker stadig, at jeg spiser lidt af det. Men jeg har ikke så meget brug for det nu, som jeg havde før. Så. Men jeg har sat bare tøj på lige nu. Jeg har min flistrøje, en tyk trøje, en t-shirt og en BH. Jeg har et varmt. Kender I det der med, at man lige får et pust fra fortiden, hvis det giver mening? Jeg fik lige en anbefalet video på YouTube, som der var af Sofies Bogverden, hvor hun taler om booktubers. Den er 3 år gammel, og jeg bliver stadig mega rørt over de ting, der bliver sagt om mig i den video. Jeg bliver mega glad. Og samtidig så bliver man også lidt melankolsk, fordi... Der var en, der skrev noget i kommentaren, at de fleste af de her booktubers er stoppet. Og jeg var jo sådan set også stoppet i rigtig lang tid. 2 år. Men jeg har jo også været stoppet, og... Jeg tror også, det var alt det der med, at
folk stoppede, og der kom nye til, og det er pisse fedt. Det er virkelig, virkelig fedt. Men lige pludselig så havde alt bare ændret sig fra det tidspunkt, da man selv startede. Lige pludselig så var man en af de gamle booktubers, hvis det giver mening. På en måde så betyder jeg bare, at jeg stoppede dengang. Altså, man kan jo sige, at jeg er på en eller anden måde tilbage nu. Jeg laver bogupdates i mine vlogs. Så på en eller anden måde, så er jeg jo tilbage. Og så alligevel, så er det overhovedet ikke en booktube-kanal, det her. Det er mit liv. Og det er det, jeg går rundt og laver. Og jeg synes, det er mega fedt, det her. Både fordi, at nu kan jeg dele mit liv med jer, men jeg kan samtidig dele bøgernes verden med jer. Men jeg vil i hvert fald linke Sofies bogverden ned i beskrivelsesboksen, så I kan tjekke hende ud. Fordi hun laver seriøst gode videoer. Men altså de sidste par dage, der har jeg haft sådan en fornemmelse af, at jeg har været mega, mega glad. På sådan en måde, hvor jeg knap nok kan være i mig selv. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal klare det. Men som om, at jeg bare har lyst til at skrige min glæde ud hele tiden. Og jeg tror lidt, det er noget med bøger at gøre, fordi det er noget, der sker noget godt i bøger, og en bog er sluttet godt og sådan noget, så bliver jeg bare sådan, åh ja, ja. Det er satme langt siden, jeg føler sådan her, hvor jeg bare happy. Jeg føler lidt, at jeg er en lykkerus, og det giver ingen mening. Fordi der er ikke sket noget sådan ekstraordinært overhovedet. Jeg tror simpelthen, det er fordi, jeg er i bøgernes verden igen, og jeg er bare glad. Det var også det, jeg sagde i går. Jeg er fuldstændig rolig for tiden. Altså, der er ikke noget stress op i min hjerne. Der er ikke nogen ekstrem angst eller noget, som jeg føler, jeg skal tænke over hele tiden. Jeg er i mit S, og jeg læser, og jeg har det pisse fedt. Jeg er bare mega glad. Jeg tror, at den primære grund til, at jeg står på booktube, det lyder totalt nederen og kikset det her. Men jeg følte bare lige pludselig, at der blev så stort et pres omkring booktube på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvordan at... Ja. Det var som om, at med tiden så kom der jo flere og flere til. Og jeg følte lidt, at jeg druknede i mængden. Og jeg følte lidt, at jeg er nødt til at skille mig ud. Og lige pludselig så var det bare ikke sjovt længere for mig, fordi jeg stod bare der, hvordan skal jeg kunne skille mig ud i den her mængde. Så jeg ved ikke, om man kan kalde det konkurrencepres eller noget. Men i hvert fald så følte jeg mig bare tabt. Jeg følte lidt, at man var mainstream, at man var kedelig, at alle andre omkring en voksede og var mere kreative end en, og man sidder bare der bagefter sådan, nå, og hvad skal der ske med lille mig? Og jeg tror bare, at nu er jeg endelig faldet til ro i, at jeg er den, jeg er. Og jeg laver det, jeg laver. Jeg læser det, jeg læser. Og jeg synes det, jeg synes. Og det er mit liv. Det er det, jeg vil dele med jer. Og det synes jeg egentlig er meget fedt. Men jeg vil ærligt indrømme, at lige der i slutningen af min booktube-tid, der havde jeg det meget stramt med at skulle lave YouTube-videoer. Det kan være, det er faktisk en idé, jeg tænker lidt over lige nu. Det kan være til december. Jeg vil jo gerne lave en julekalender for jer. Det har jeg gjort et par gange før at jeg stoppede. Og før jeg slettede mine videoer. Men det kan være, at til december, jeg så skal prøve at lave noget, hvor at jeg viser mine gamle videoer. Altså at I får en gammel video om dagen eller et eller andet. Fordi jeg har jo gjort alle mine videoer private fra før 2018. Faktisk fra før 2019. Men måske så kunne det være lidt sjovt at se dem igennem og se nogle af de anmeldelser, jeg har lavet og alt sådan noget. Jeg ved det ikke. Skriv gerne, hvad I synes nede i kommentaren. Det kunne være sjovt, at jeg lagde nogle af mine gamle videoer op igen og
hvordan I ville se det, om det bare skulle være mig, der præsenterede videoerne og fortalte lidt om videoerne, før de kom på, eller tale lidt om videoerne, efter de har været på, eller om jeg skal redigere, eller om jeg skal reagere til selve videoen, altså så når jeg stopper den og snakker, og sætter den i gang igen og stopper og snakker. Okay, jeg har fået læst lidt i delte skæbner. Jeg har læst 36 sider, så det er rigtig rart. Og det mest imponerende er, at jeg har læst det på 20 minutter. 36 sider på 20 minutter. Det er godt gået. Nå. Hvad er klokken egentlig? Jeg glemte min telefon. Klokken den er 4:30. Og jeg tænker, at der skal jeg ikke lige lægge min telefon, der er stadig blot. Men jeg tænker, at jeg får lavet noget, får varmet noget mad. Og får kommet på toilettet, når jeg lige har sat det i mikrobølgeovnen, fordi jeg skal tisse. Watching færdig. Og og nu vil jeg sætte min computer til opladning. Jeg er færdig med at bruge den for i dag. Så den kommer ind på værelset til opladning. Jeg forstod slet ikke slutningen på den her film, hvilket er pisse irriterende. Det var en fin nok film. Det er en fin nok film om en familie, der blev overvåget, og så blev myrdet hen ad vejen. Men jeg forstod ikke. Jeg forstod ikke slutningen. Jeg ved ikke, hvem der overlevede, og hvem der ikke overlevede. Så. Nu skal jeg til at tage opvasken igen. Det bliver den sidste omgang opvask for i dag. Så det bliver dejligt at få det overstået. Så klokken den er nu 18:42, og jeg er færdig med opvasken. Endelig. Jeg har fået set filmen færdig, har jeg sagt. Og nu tænker jeg egentlig, at jeg bare vil smutte ind og læse resten af aftenen, så jeg tror bare, vi stopper vloggen her. Tusind tak for, at I så med i den her video. Jeg håber virkelig, I nød at se med, og så håber jeg egentlig bare, at vi ses igen i min næste video.